Er I sikre på, at vi har drikket sådan noget? What is the number for emergency? Er det 911 eller hvad? Det er røde peber. Bare sørg for at tygge det godt. Det brænder allerede på min tunge. Ret meget. Frugtblod, hva'? Ja, den har en god frugtsmag. Maria, hun drikker allerede mælk. Maria, jeg troede, du var til stærk med. Kan jeg sætte nogle? Har du drukket mælk? Så bare spis sådan en der, før vi går til træning, Peter. Det er fedt. Har du spist det helt? Ja. Den er færdig. Kasper, der er kun 3 glas mælk, så hvis du skal have et glas mælk, så vil jeg tage det nu. Må man drikke mælk lige bagefter? Nej. Jeg er færdig. Vi skal se virkningen. Vi skal se virkningen. It will take out the spice. Ej, du er færdig. It will have Altså, det giver ligesom... Du græder. Er det chili? those what the milk is very clear. Maria brænder i munden. Okay. Nej. Så ikke, nej. Den der drikker mælk sidst. Den er så... Ej, det er da lige meget. Du er altså hardcore, du er søs. Ej, Peter. Må jeg? Kasper, du synes det ikke Jeg vil have snaps. Er den stærk, Jimmy? Var det det værd? While you're eating it, it's not so bad. It's the Ja, after, ja. Fuck, den er stærk, mand. Ha. Ej, jeg skal op og tisse, inden I skal til, fordi lige pludselig så er der... Se pengene. Ej, det er en puls. Hvad er det for nogle våde pletter, du har på den viskort? Hvordan er din puls? Mit hjerte banker. Jeg ved, hvor mange timer det var. Til i morgen. Nej, jeg synes altså ikke, det var så slemt. Nej, det er det ikke. Det er bare meget stærkt. I fik godt en lille bitte større. Jeg synes, Ej, dreng, nu stopper I. Kasper. Ej, Peter, for fanden. totalt upåvirket. Spiste du overhovedet? Nej, den er... Prøv lige at se din blod over i panden, skat. Ej. Jeg ved ikke, hvor meget forskel er på størrelserne på dem. Altså, Der var ikke ret stort. Det tror jeg nok, der var. Nej, jeg er lidt på det. Does it help with the milk? It's good to know. Jeg siger bare, jeg har ikke drukket noget med det endnu, Peter. Bare dig. Det er god. Peter, nu er det bare dig og mig, fordi Lima har også lige drukket med. Jeg har sgu da ikke drukket mælk for helvede. Det holdt i hvert fald. Hej, sgu da ikke. Han tog bare hen foran sig. Jeg siger bare, okay. Ej. Ej. Så nu skal jeg... græder du lidt? Skal jeg kaste op, Lise? Nej. Det er så slemt længere, men det er Nej, det er bare slemt. Det er som om mælken lige hjælper lidt, og så skal jeg bare have mere. Ej, satan. Maria, hun er bare hende. Altså, lad os sige, det er drengene her, der ikke ligesom er her på. Altså, jeg tror, vi skal nu tage lidt skills. Nej, det hjælper faktisk lidt. Man lige rykker lidt på pengene. Det kan være, du skal op og lave en støvledans. Kan I mærke det i ørerne? Nej, det er meget i munden. Halsen. Halsen. og tungen. Ja. Og munden. Ej, jeg sveder altså også lidt nu. Jeg tror, jeg bliver glad for det. Hvad er det, du sveder? Ja, jeg sidder ikke. Skal I have Var det en helt slemme? Så slemt var det. Nej, det var det ikke. Det var slet ikke overhovedet ikke. Skal vi hen til? Det er god mælk. Ja. Er det en god overgang? Ja, det er også økologisk. Den er også, ja, den er også økologisk. Så. Ej, det bliver... Vi vil hjælpe på det. Og her har vi de hardcore piger. Ja, det tror jeg godt, jeg kan finde til dig. Jeg synes altså lidt, I overdriver. Jeg synes, det er meget stærkt. Har du ikke drukket mælk endnu? Skal jeg tage noget mælk? Men det er ikke godt med det mælk. Nej, det er ikke godt for... Nej.
Det skulle nok have været en sødmælk i stedet. Ja, lidt siden. Ja, men så er det godt, de skal have risalamande. Ja, hvor er Det går da direkte i øjnene. Ja, det var det. På næsen. Og I er godt dækket mit røvmål i morgen, det kan jeg godt sige dig. Og toilet, der ikke virker. Okay. Jeg har ikke drukket med. Det sviger Der simpelthen. er også et kast. Det sviger i endetarmen i morgen, det er det. Kom nu. Det må være fordi jeg er for større end min. Åh! Det rydder næsen. Og så lige bror. Ja. Ej, din blod over, Peter. Ja, de pumper bare. Men Peter, han synes også snaps, og det er lidt slemt. Jeg tror, vi har for meget julefrokosten. Hvis det var det ikke også? Nå, skulle vi aldrig videre med festen? Ja. Jo. Kasper har drukket mælk nu. Vil det sige, at... Jeg har ikke drukket Det mælk. er faktisk værre, når man drikker mælk. Ja, vi gider ikke. Så er det super godt, lige man har mælk i munden, så man sluger det så. Min, der var en lille smule mindre end deres. Det må være det, der har gjort det. Det er sjovt ben, det bliver bare ved. Men det er... Altså... Ja. Man får, Peter, hvis jeg drikker mælk, drikker du så mælk? Har du ikke drukket heller? Nej, det kan jeg ikke. Jo, jeg drikker, hvis du drikker. Jamen, jeg drikker ikke. Ikke før du har drukket. Drukket. Før du har drukket. Ja, så drikker jeg. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Nå. Ja, du sidder jo og lider. Hey, du kan selv drikke, Louise. Jamen, jeg tænker mere på det. Nej, jeg synes faktisk, det var taget. Jeg troede faktisk, det ville bare blive længere. Ja. Jeg er lidt skuffet. Nå, Nå. skal vi gå ind igen? I morgen samme tid. Jeg tror, vi stopper her. Ja, jeg tror nok. Ja.